Hvad sagde du så, da din mor fik diagnosen med Alzheimer? Jeg tror ikke, jeg sagde så meget lige i nuet, fordi jeg havde pause for en forelæsning. Og så ringede min mor, har du tid til at snakke? Så siger jeg, jeg har lige pause. Og så er jeg sådan lidt, mor, nu kan du ikke bare lægge på. Nu er jeg nødt til at vide, hvad det er. Og så fortalte hun så, at hun har Alzheimer's. Og der har brudt min verden lidt sammen. Ja. Så jeg nåede ikke at reagere. Nej. Eller sige noget. Nej, det kan jeg godt forstå. Jeg sagde, mor, du kommer til at glemme mig. Ja. Oh. Er det det, Rikke, du tænker? Ja. Jeg er mest på, at så tænke, hvis hun lige pludselig ikke ved, hvem du er. Ja, den dag kommer jo. Ja. Det ved vi jo allerede nu. Ja.